sammen, og velkommen til den her video. Det er Mesteren her. I dag så skal jeg vise mine julegaver. Så ja, det er den 25. december i dag, for i går var det den 24. Så det var jul, som I nok kan regne ud. Jeg skal lige have den her, når jeg tager den her på. Ja. Men I må også meget gerne skrive noget i kommentarfeltet, hvad I har fået i julegave. Så lad os bare komme i gang. Først så har jeg fået noget Lego. Det er kystvagten. I ved godt, det er ligesom havets politi, eller havets redningshold. Yes. Og så er der sådan en der med. Det er sådan et udkigshus, eller bare et kystvagthus. Ja, right. Og så den der båd. Kan I se? Den der lille båd, den kan vippes af den her store båd. Den der lille bitte båd. Og så er der også helikopter med. Det er mega fedt. Også landingsplads og blæksprut og haj. Og en mand, der er ved at blive ædt af en haj. Det er i hvert fald mega fedt. Så ligger vi den her. Og så den her. Det er City Coffee. Bykaffe. Dansk. Og her er der både en kran med, der er ved at sænke donut ned derpå, nok fordi det skal stå til udstilling også. Og en legetøjsbutik. Nyheder. Seriøst nyheder. Og så en taxi. Og så en røver. Og så, jeg tror ikke, det er fordi røveren har røde, den der, eller den der. Men jeg synes i hvert fald, den der nyhedsbil er fed. Og så er der også sådan en med en propelhat. Lige et øjeblik. Vent her. Ja, sådan en her propelhat. Bare i blå. Så den lægger jeg lige ud igen. Ja, det er en donutbutik. Skal vi til det andet? Og så, jeg går til håndbold. Jeg går nemlig til håndbold. Faktisk over på min skole i idrætshallen. Så er min onkel, der har jeg fået noget nyt håndboldtøj. Noget Adidas håndboldtøj, som jeg kan bruge til håndbold, når jeg skal til træning og kamp. Så det er også rigtig fedt. Jamen seriøst, lige nu så bruger jeg faktisk bare mit idrætstøj som håndboldtøj, men nu har jeg det her, og det er super godt. Og det er også mega fedt, og dejligt blødt faktisk. Så lægger vi den ud. Og så her, der hvis nogen af jer kender Kong Keen og den mand Hjælp, så skal vi til en af deres live shows. Aliens Revanche. Så ja, det er Aliens Revanche. Det er i Musikkens Hus. Ja. Og dem har jeg 2 af. Det er min storebror skal med. Så jeg
skal jeg få lagt det ned. Og så et ur. Så er der sådan et Star Wars ur her. Kan I se? Ja. Så der er klokken. Og så også mit navn. Ja. Og så dato. 25. Hvad skete der der? 25. 12. Hvad sker der? Hvorfor gør den 25. 12. Og så skridt. 404 skridt. Og så træningsmål. Hvad sker der? Og det der ved jeg ikke hvad. Og det der ved jeg heller ikke hvad. Og heller ikke det der. Men så, ja. Det var den video. Jeg håber, I vil like, subscribe, kommentere, og husk at skrive, at I har fået julegave nede i kommentarfeltet. Så jeg kan også sige, ses. Nej, jeg glemte at sige, at jeg også har fået den her trøje i julegave. Så, og den er faktisk rigtig, rigtig behagelig og rigtig blød. Så. Men den er lidt stor. Ja. der har jeg også en anden trøje, der er, som der også går. Nå, har jeg noget til. Men ja, det var det. Vi ses.